Livet i havet er under pres. En af de mere synlige og håndgribelige årsager er, at der gennem tiden er blevet fjernet enorme mængder af sten fra havbunden. Sten, som blandt andet er blevet brugt til kirkediger, havne og moler. De blev ikke fjernet i ond tro, men i uvidenhed. Man vidste ikke dengang, hvilke konsekvenser det ville få at flytte ind på overfladen uskyldig bunke sten fra havbunden. Men vi er blevet klogere, og det forpligter. Derfor elsker jeg jo, at når vi kan gøre noget for at ændre forholdene, for forholdene er meget dårligt lige nu. Så det der med at lægge sten ud på bunden af havet, og det her kan være med til på længere sigt at gøre en stor forskel, det er jo. For mange havdyr og planter er dybt afhængige af de naturlige stenrev, som blev skabt under den sidste istid. De bruger dem som skjul, som jagtmark og som hjem. Når store sten ligger i bunker, skaber de huler og sprækker. De bliver så små undervandsbyer, fulde af liv. Når stenene er der, begynder tangplanterne at vokse, og tangskovene bliver til levesteder for alt fra mikroskopiske krabstyr til marsvin. Det gælder hele fødekæden. Men heldigvis er der håb. I dag er der stigende opmærksomhed på problemet med de manglende levesteder under havets overflade. Et sted, hvor der virkelig sker noget, er hos Kolding Stenbank. Her arbejder man på at genskabe flere af de stenrev, som er gået tabt. Henning, direktøren, har været med i mange år. Han skaffer sten fra landmændenes marker, fra byggepladser og fra stenbrud i Norge. Når bunken af sten er stor nok, bliver de søsat som et nyt rev. Jamen, vi har lagt 600 ton sten ud ved Løveøjet, så det ligger lige her rundt om hjørnet. Og nu har vi så lagt 3.000 ton sten ud herude i Gammel Rundbo. Det er da fantastisk. Det er langt mere, end vi havde forestillet mig. Men kunne drømme om. Det tager tid at genopbygge en tangskov og et velfungerende økosystem. Men vi følger udviklingen tæt, og effekten af de nye stenrev bliver løbende undersøgt i samarbejde med forskere. Det, som tidligere generationer har lånt, bliver nu langsomt leveret tilbage. Og det her, det er kun begyndelsen. Men det er en begyndelse, vi kan tage fat i. Men imens arbejdet under overfladen fortsætter, venter der stadig en vigtig opgave på landet. For selv det mest velfungerende stenrev er svært ved at trives, hvis havet samtidig fyldes med kvælstof fra landbrug og spildevand. Kvælstof, der får alger og fedtemøg til at stortrives og suge den ilt, som både planter og dyr skal bruge for at overleve. Det handler om mere end sten og tang. Det handler om balance. Om at stoppe op, tage ansvar og sikre, at vi ikke forringer det, vi prøver at genopbygge. Når vi tager hånd om udledningerne fra land og afleverer de lånte sten tilbage, så giver vi naturens egne kræfter de bedste betingelser for at gøre arbejdet færdigt.